er sådan lidt uvant for mig. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Eller egentlig noget tid siden, at jeg har fået fri, men jeg skulle lige have nogle pakker. En fra Jotex og en fra Monkey. Det bliver nok min første video, som jeg sådan uploader. Så må vi jo se med alle de andre klip, som jeg sådan har, hvad siger man, filmet i løbet af året. Nu må vi se, hvordan de kommer ud. Det er i hvert fald nogle skøre, nogle er gode, nogle er dårlige. Men jeg tænker, ja, jeg har lidt en idé om, hvordan jeg skal præsentere det. Men i hvert fald så er min første pakke fra Jotex. Lad os se. Det er en lampe. Ikke katsuen, det er ud til vores opgang. Det er opgang, vores opgang herude. Så den har glædet os rigtig meget til at få hjem. Specielt Emil, fordi at, det er egentlig hans lampe. Og en, som han rigtig gerne vil have. Okay, så der er ikke pære med til. Det var da perfekt. Men så er han jo også lige, han er ret glad for, fordi at han vil vist gerne have sådan noget Philips Hue lampeværk i. Så, men det ene ser sådan her ud. Ja, den hænger vel sådan her, og så skal lamperne være i de her gutter. Men ja, den ser sådan her ud på billedet. Hvis man kan se det. Så det er jo pisse fint. Det glæder vi os til. Men det er dejligt, at vi har fået den. Ja, sætter lige den til side, og så henter jeg lige min anden pakke. Jeg lavede mig selv. Jeg tror bare, det tager det på. Der er... der er yoga-bokser. Det er sådan en off-white color farve. Jeg har allerede et par yoga-bukser, men det er så et par denim, blå, sådan lyseblå nogle. Dem er jeg super glad for, de sidder ret nice i forhold til, hvordan cowboy-bukser eller denim-bukser normalt sidder på mig. Så dem tænker jeg lige, at jeg skulle have et par af. Og så har jeg så også købt et par til Iki Straight Leg i hvid. Dem håber jeg, at jeg kan bruge. Jeg prøver det lige på. Det er i hvert fald de hvide yoga-bukser, jeg har her. De sidder faktisk sådan okay stramt i forhold til, hvad jeg egentlig normalt kan komme til at komme i i denim. Eller et par jeans. Nu er jeg jo utrolig lille. Her er jeg sådan et minispejl, som jeg købte. Jeg tror faktisk, jeg købte det i Fakta engang. Er de gennemsigtige, eller? Nu er jeg jo ikke sådan en big booty bitch, så gid jeg var. De er lidt for lange til mig. Men jeg tænker, at jeg skal have lagt dem op. De andre, dem har jeg bare klippet med. Jeg føler lidt af det her stof. Det er lidt tyndere end det andet. Jeg er lidt bange for, at det måske bare travler helt op. Det gør de så ikke, de andre, men jeg tør sgu ikke helt at gøre det. Okay. De her, de bliver sgu nok for store. Måske lidt for store. Altså, de er jo meget baggy. Det er egentlig meget cool. De skal også lægges op. Det er en ting, der er helt sikkert. Spørgsmålet er også bare lidt, om jeg skal have dem begge to. Men jeg vil prøve de blå. Og så må vi se, hvordan de sidder. Ja, spændende. Er de virkelig seje? Jeg har altid troet, at jeg var mere sådan til yoga-bukser, men de her, de er så nice. Oh. De er de så også lidt for lange, men jeg tænker sådan lidt om, det måske ikke går, hvis man bare... Nej, de bliver lige lidt for lange.
Jeg tør ikke at klippe dem her, fordi de er meget tynde i stoffet i forhold til mørke, sådan lidt mørkere denim, som jeg har. Det er træls der faktisk. Jo, det gør mig ked. Det ser fint nok ud med hvide sneakers, men de er bare alt for store. Men de der er så cool. Ej, jeg er glad. Oh my god. Overvej lidt, om jeg skal returnere de off-white Yoko jeans. Det må jeg lige se på. Dem har vi lige fået hjem i butikken, og så er mange, mange forskellige størrelser. Oh my goodness. Hallo. Hvor sejt er det her ikke lige? Ej, okay. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her. Så skal jeg sætte mig ned igen og snakke lidt mere? Jeg tror, det er deres spejlstrøm. Nå. Okay. Så. Nå. Ej, det har jeg slet ikke fået sagt. Jeg har de her høretelefoner i, fordi at jeg føler ikke, at min telefon fungerer optimalt, så selv hvis jeg bare, selv hvis jeg brugte lyden eller mikrofonen derfra, så tror jeg sgu ikke, at I kunne høre mig. Og så er det også spild af tid. Men ja, så derfor bruger jeg de her. Så jeg håber ikke, I synes, jeg er super nederen. Det er ikke det, jeg prøver at være. Jeg vil bare gerne, at I kan høre mig, og at jeg ikke får et totalt flip, når jeg ser den her video på min computer senere. Men ja, i hvert fald så har jeg da lige fået filmet det. Og det er da godt. Nu har jeg snakket om det her længe, men nu føler jeg også bare, at jeg uploader noget, så har jeg ikke rigtig lige fanget budskabet, eller så er det i hvert fald ikke lige alle sammen, der sådan har fanget budskabet, eller ved, hvad det er, at jeg sådan haft de tankerne med at lave sådan en lille sad video til jer i dag. Det har egentlig været mest sådan for min thailandske familie. Og det er simpelthen fordi, at jeg er i kontakt med dem, men det er ikke nogen, jeg sådan nogensinde ser jo. De bor jo i Thailand. Og jeg er opvokset med min familie her i Danmark, så jeg kender dem ikke særlig godt. Så jeg tænkte, at YouTube var en god måde, eller ikke YouTube, men at lave videoer, som videodagbøger, vlogs, whatever, hvad man vil kalde det. At det ville være fedt, og i hvert fald en måde, hvor de i hvert fald kan lære mig at kende på. Eller få lidt mere en indsigt i, hvordan min personlighed er, og hvem jeg er, og hvordan jeg er. Det er lidt grænseoverskridende, og det er lidt skørt. Nu har jeg så startet videoen ud med, at at jeg står og viser jer noget tøj. Men det er også fordi, at jeg har talt om det her i mange måneder nu, og tænkt på det i mange år. Og jeg har også inkluderet mine veninder på Instagram i det, hvor jeg sådan har spurgt om, hvad de ville se, og om de kunne være interesserede i at følge med. Så jeg tænkte også sådan, at der skulle også være noget for dem at se, eller noget for jer at se. Og jeg håber da også bare, at I synes, det er spændende at følge med i ja, hvad jeg køber, hvad jeg laver, og hvordan jeg har det. Både familie og venner. Og følg med i den fashion del af mit liv. Og det går jeg jo meget op i. Ikke fordi at jeg siger, at jeg er den mest fashion, som jeg kender, men jeg tænker meget på, hvad jeg tager på, og tænker meget på, hvad andre er på, og bliver inspireret af det, og elsker at inspirere andre også. Jeg elsker at købe tøj, jeg elsker at prøve nyt tøj, og ja, elsker at udvikle mig, prøve nogle nye ting, som jeg
nok normalt ikke ville gå i, og hvor det var alt det der. Så jeg tænkte, at det ville ikke være underligt, hvis jeg startede det hele ud med de her, de her bukser, som jeg nu har prøvet for jer. Jeg håber i hvert fald, at det bliver super godt. Og ja, jeg har faktisk allerede for et halvt år siden filmet sådan en her video, så jeg føler lidt, at jeg gentager mig selv lidt, og det kan være, at I den her video kommer til at se det klip, eller om det måske bliver i næste video, som jeg uploader. Jeg har i hvert fald en del klip, som jeg har filmet i løbet af året, men som jeg bare aldrig har fået lagt ud. Så det her, det bliver startklippet. Jeg laver ikke alt det her, fordi at jeg tror, at mit liv er spændende altid, men jeg tror, jeg har brug for at connecte med min familie i Thailand på en eller anden måde, og vise dem på en naturlig måde, hvem jeg er. Og jeg håber også, at de ser det som en fed ting og en mulighed for, at de også kan sende mig videoer tilbage, hvor jeg kan se, hvad de går og laver i deres hverdag, og hvordan de har det, og hvem de er. Nu var det jo meningen, at jeg skulle have flyttet til Thailand her i år. Det var min... Hvad hedder det? Hvad er vi i 2021? Det var min 2020-plan, at jeg skulle flytte til Thailand i 2021, men nu er der bare sket så mange ting i forhold til corona. Ikke kun i forhold til mig selv, men også alle andre, tænker jeg. Altså, der er mange planer, som man lige pludselig har måttet ændre. Og det har jeg da mærket rigtig meget til, ligesom jeg andre. Men der er sket rigtig mange andre gode ting, og det, altså, jeg værdsætter det så meget, og ville heller ikke have, at det skulle have været anderledes at flytte til Thailand. Det at flytte til Thailand, det må jeg jo gøre på et andet tidspunkt i mit liv. Og det var nok bare ikke meningen, at det skulle være i år, selvom jeg havde glædet mig så meget til det, at komme ned og, ja, selvfølgelig se min familie, se jer og jer som min familie. Men også bare få lov til at udforske Thailand selv, og få lov til at se det med andre øjne, fordi jeg er jo vant til at se Thailand som, hvad siger man, et sted, hvor jeg sådan kommer for at besøge min familie, så tager vi et tempel, så spiser vi noget godt mad, men jeg tror, jeg har brug for at se alle turisttingene, men jeg har også brug for at få lov til at bo der sådan på egen hånd, og have en helt anden følelse, end jeg i hvert fald har haft med min familie. Der er jo også sket en masse ting der, og jeg har også mine ting med min familie, som gør, at jeg har et vis form for forhold, eller et bestemt form for forhold til Thailand og min kultur og alt andet. Nu føler jeg mig jo meget dansk, fordi at jeg er vokset op her, men jeg har jo en thailandsk mor. Men ja, som sagt, så er der er ting i min familie, som bare gør, at jeg ikke føler mig connected til mine rødder. Og det vil jeg bare super gerne, for det er da så synd, at det er sådan. Og jeg håber da også, at jeg kan lære så meget af min tur, når jeg engang kommer afsted, at det er noget, jeg sådan kan give videre til mine egne børn i fremtiden. Og at jeg håber også, at jeg kan lære at tale thai på et tidspunkt. Det kan jeg jo ikke. Men jeg vil være så ærgerlig over ikke at kunne lære mine egne børn sproget, når jeg engang kommer så langt i mit liv. Jeg har i hvert fald været meget ked af ikke at kunne tale det, især nu, efter jeg er blevet voksen, eller en ung kvinde. Det ville jeg da ønske, at min familie havde tænkt lidt mere over, da jeg kom hertil. Men det er også svært i en travl hverdag, tror jeg da, at skulle have alle de ting, som nu sker i sin hverdag, når man har børn og har et job og alt det. Og ens barn skal både til at lære og kunne med andre børn, men også lære at tale dansk, som jeg gjorde ret hurtigt. Men hvis ikke man har nok tålmodighed, eller nok tid, eller nok overskud, så er det jo heller ikke nemt at blive ved med at tale thai med en, som står og fatter hat, hver gang at man taler thai til den lille gnom, og som er mig.
Ja, det er lidt ærgerligt, men sådan er det jo. Så jeg håber da, at jeg i fremtiden kan lære det selv. Jeg vil da sige, at jeg har et godt sprogøre, så må det ikke, at det kommer på et eller andet tidspunkt. Jeg forstår i hvert fald sådan, okay, meget italiensk i forhold til, at jeg kun har boet der et halvt år. Det er ikke fordi, jeg forstår alt, men jeg forstår godt, hvad, altså sådan for det meste, hvad der bliver snakket om og sådan noget, så må det ikke, at det kommer til mig meget naturligt, når tiden er inde til det. Tanken er jo startet på grund af min familie, og ja, mine venner har bare været så støttende omkring det. Og det er egentlig ikke sådan, jeg har ikke rigtig sagt det til mine venner sådan herhjemme i min by og sådan, men sådan de veninder, som jeg sådan har connectet med gennem Instagram, og dem, som jeg har været ude at rejse med eller mødt under mine rejser, dem har jeg da i hvert fald sådan fortalt lidt om det. Er det sådan, man siger det? Men ja, det er også fordi, at jeg ikke bruger min Instagram, sådan som mange andre bruger deres Instagram. Der er mange, der følger både familie og venner, men det er ikke rigtig sådan, jeg bruger platformen. Jeg bruger platformen meget til at... Altså, jeg ser det sådan som et sted, hvor jeg har et netværk og skaber et netværk. Sådan, jeg connecter med mange forskellige... Jeg connecter med mange forskellige personer, sådan mange forskellige mennesker og typer på Instagram, og det er jeg så glad for. Og jeg føler bare så meget, at det er mine veninder, altså sådan, fordi at det er jo nogen, jeg sådan følger tilbage, og det er nogen, jeg taler med sådan i min dagligdag, omkring hvordan de har det, omkring hvordan jeg har det, og vi sparer med hinanden omkring rigtig mange forskellige ting, og har nogle rigtig gode samtaler. Så det er virkelig noget, jeg værdsætter. Og ja, så når jeg siger venner, så er det dem, jeg mener. Og skulle du være min ven her hjemme fra Esbjerg, eller hvor vi kender hinanden fra, og du har fundet min kanal, så velkommen til også. Det er lidt angstprovokerende, men ja, nu er jeg sprunget ud i det. Og så må vi se, hvordan det hele bliver, om det er noget, jeg overhovedet vil fortsætte med. Men jeg synes i hvert fald bare, at det er super spændende. Og jeg håber også, at I synes, det er sjovt nok. Yeah. Jeg har altid tænkt over at skulle være en del af den her platform. Og jeg synes bare, at det er så spændende at følge med i andres liv, proces. Rejse. Så jeg håber da, at der er flere af jer, der gerne vil følge med her. Jeg føler lige, at jeg skal stoppe den. Sådan der. Hvad ellers kan jeg fortælle? Ja, det er sgu sådan lidt underlig. Jeg har både optaget videoer på dansk, men også på engelsk. Fordi som sagt, jeg ikke talte thai, og det havde selvfølgelig været det bedste at tale det sprog, som min familie taler, så de kunne forstå mig. Men det bliver på dansk og på engelsk, og jeg tror, jeg kommer til at veksle lidt imellem det, ud fra hvordan jeg lige føler fra dag til dag. Jeg synes, det er rigtig fint at kunne tale engelsk i de her videodagbøger. Også for, at jeg altså, selv får det øvet og får det talt lidt mere. Ja. Jeg er sgu nødt til at øve det. Og værdsætte og kunne øve det og høre mig selv tale det sådan, så jeg kan rette mig selv og udtale ting anderledes eller et eller andet, altså, og hvis jeg taler engelsk og jeg siger noget forkert, så ret mig endelig. Det vil bare gøre mig så glad. Men jeg har også en kusine i Thailand, som er rigtig god til at tale engelsk og forstå engelsk, så det, jeg synes også bare, det er rigtig hul for hende, hvis hun får hørt noget engelsk og fortalt noget engelsk tilbage til mig. Det er jo totalt win-win. Det kunne ikke være bedre. Men jeg har jo også nogle veninder, som jo er både fra England og Amerika og Italien og Spanien, og jeg tror, jeg har nogle fra Finland og Frankrig, og altså sådan, hvis man skulle kunne forstå mig, så ville det jo nok være bedst at tale engelsk.
Det gør jeg ikke i dag. Jeg føler mig ikke helt comfortable med det i dag. Så jeg håber, at det her det er okay for jer at se. Der kommer jo selvfølgelig til at være undertekster på. Det kommer lidt an på, hvad mine veninder har tid. Der er i hvert fald nogen, der har sagt, at de rigtig gerne vil hjælpe mig med at oversætte. Men ja. What else? Jeg føler ikke rigtig, at jeg har så meget mere at sige. Det er spændende, og det er grænseoverskridende, og det er angstprovokerende, og jeg synes, der er mange ting, der sådan kører gennem mit hoved, og nu bliver jeg helt i tvivl, om jeg skal uploade det, men det skal jeg jo selvfølgelig, for helvede. Nu har jeg snakket om det så lang tid, så nu må jeg lige få fingeren ned i røven. Jeg kunne godt tænke mig at oplade min telefon 2 sekunder. Hvor er den? Hvor er min taske? Please ikke gå ud. Så det her, det føler jeg sådan, det er nok det bedste, jeg lige kan komme på, og det bedste, jeg lige kan give af mig selv lige nu, i forhold til det her. Så det, I må bare over med mig, I må sige, hvad I kan lide, og hvad I ikke kan lide. I må sige, hvad I har lyst til at se, og fortæl mig, hvad I synes, der er godt. Det vil gøre mig så glad. Fortæl mig, hvad jeg kan gøre anderledes, for at det er noget, I også, I alle sammen gerne vil se. Jeg har mange gange uploadet nogle slags hauls, eller hvad man skal kalde det, på min Instagram, for mine nære venner, den gruppe der, som man kan lave. Men det er i hvert fald blevet taget rigtig godt imod, hvilket jeg bare er så glad og taknemmelig for. Så det tænker jeg, at også der kommer noget af, hvis det er noget, I har lyst til at se. Jeg har igen allerede filmet nogen, som bare ikke er kommet ud. Spændende. Men hun er ikke, der kommer mere af det. Men jeg tror, jeg vil drikke min smoothie og spise noget mad. Rydde lidt op. Men tak for nu, mander.